Drømmekvarteret, det er en app, hvor der er 5 guidede rejser. Den bruger fantasien, og der er musik koblet til alle rejserne. Og de har en længde fra 5 minutter og op til 14 minutter. Drømmekvarteret opstod i forbindelse med mit arbejde. Jeg lavede et værksted, hvor at børnene skulle komme og bruge deres kroppe i nogle rolige øvelser. Og så sluttede de altid af med en rejse, en fantasirejse, hvor de ligger ned og slapper af og får fornemmelsen af at være i deres krop og får en pause. Der kom en mor, som havde en dreng, der havde angst, som henvendte sig til mig og sagde, min dreng har angst, og han siger, at det eneste, der hjælper, det er, når han er i dit værksted. Og hun sagde, jeg synes, du skal udgive det her. Og det gik jeg og tykkede på i nogle år. Og så havde jeg jo en masse nedskrevne rejser, som jeg arbejdede videre på, og så fik jeg en musiker indover, og så fik jeg en psykolog, og så byggede det sig op stille og roligt. Vidste du, at skyer er små, synlige vanddråber, som er blevet til iskrystaller? Tænk på, at du står over for bitte små vanddråber, der svæver i luften. I Drømmekvarteret der arbejder vi med, at fortællingerne skal guide børn, både i fornemmelser og også i følelser. Det kan både være rare fornemmelser, men det kan også være fornemmelser som, hvordan opleves kulde eller varme. Og det kan også være, hvordan det er at være rigtig afslappet, at man kan mærke, at skuldrene bliver sænket, og at man får ro helt ned i maven. Og det at øve sig i at mærke de fornemmelser gennem en rejse, gør, at børn kan blive bedre til at fornemme, når det er det, der sker, når jeg bliver spændt, eller når jeg bliver afslappet, eller når jeg bliver overrasket. Det, jeg tænkte mest over, da vi skulle lave det her musik, det var, at det skulle være for børn. At man skulle ligesom lave en tryg og rolig ramme for børnene. Men samtidig skulle man selvfølgelig følge teksten til en vis grad, men heller ikke alt for meget. Sådan bare skabe en rolig stemning, så børnene bare kunne følge med teksten. Fantasien er stærk, og det ved jeg, fordi jeg selv har brugt den. Jeg kom til Danmark, da jeg var 4 fra Iran, og det at komme til et nyt land, det er vildt. Nyt sprog, ny kultur, nye lyde, nye lugte. Og fantasien kan hjælpe en til at være i udfordringer på. Det gjorde den for mig. Det, der hjælper mig i en drømmerejse, det er, at jeg får slappet af og får det bedre, når jeg lige har været i klassen for eksempel, og lige kommet hjem fra skole. Og der har været meget, så kan man, hvis man har sådan en drømmerejse på sin iPad, så kan man lige ligge og lytte til det. Så får man det lidt bedre. Børn, som har prøvet Drømmekvarteret, kommer ud med en oplevelse af, at de har fået en pause. Og hvad består det sådan i? Jamen, de er afslappede, og de strækker sig lidt, og nogle gange så skal de også lige genorientere sig i forhold til, hvad er det lige, vi skal? Så de på meget få minutter kan de egentlig komme meget langt væk. Og det er blandt andet musikken, der skaber rammen for, at det er en stemning, der bliver sat. Jeg har jo spillet alle mulige forskellige slags musik, og det her er jo en speciel form for musik, som faktisk startede med, at jeg skulle spille for mine 2 sønner der, som jeg faktisk lavede. Den ene af dem lavede musikken til det her sammen med. Spillede jeg sitar for dem, når de skulle sove. Og der fandt jeg ud af, at jeg kunne skabe sådan en rolig stemning. Og så faldt de i søvn. Når jeg er færdig med min drømmerejse, der har jeg det som om, at jeg bare er helt afslappet og får det sådan helt. Nu kan jeg starte på noget nyt, for eksempel. Nu kan jeg lave perleplader eller sådan noget. Jeg har lavet det her Drømmekvarteret, fordi at jeg savnede, at børn havde et sted, hvor de kunne komme faktisk og få hjælp til at holde en pause. Jeg synes, vi som voksne har det ansvar for at give børn et rum til, at de kan bruge deres fantasi i sådan en hektisk hverdag.